Je bestuurt aan een naam. We zullen daarin bezoeken, we hebben het wat veel mobiel is. We nou denken we daar gaat Peter Pimburg, Agunti Bugale, wat een spin. Pimburg Bugale, wat er zo nu genoemd en die kopen wat het hebben. Wees wie morgen 12 uur. Aber dus wat ik moet, dus moet wat mooi de lernen. Maar die moet ik van de water. Ik ben met daar mijn man, maar mijn broer naar mijn hoer, die moet ik graag. Aber plas mooi, pet als een mooi de lernen la raconten. Bij die me vis boet de sguar. Oh ja, maar dan weer daar in zo'n dolwaard. Dus que bet manque de man de bet d'or. Dus que là, d'or pas mon ré ou un man, pe... Oh, weet je wie later. Pe is dat wat mannelijk wat dan bij. Zie weer als reden dan wie scoort dit wat we ziet. We daar die hebben daar 3 jaar her moesten we daar. Dus que raket veshu? Raket bedons. Raket dan tambar de den man zi wan nan? Ah, non, daar ben ik wel over. Ze moest tuut la fouire pel de son ré que mis sa man. Mais na man is de verze. Ah ja, man, wie werd ja. Ah man, en wie werd. Dus que David Kalsi. Oh, jo, weet er waar, maar wie kan het hier? Die moet kan het hier, maar wie werd kan het view. Ta je het vision doch, no? A view? Ja. Oh, pas. No? Oh, dan. Maar alligevel weer daar, we zitten op een droga Belbrimme, ga hamien naar is pega voorgoeien, wie werd specifiek was. Ah, daar weet ik weer, na man naar view. Ah, alligevel, wie maar droom droga film, wie ze aan man wacht, a view wacht, ik meer commissionen, natuurlijk. Nan dis pren café chicorée à trouwen. Ja, kamfer, chicorée, ja. A pet a vis David as juni. Mais mi suben gaffe. A suben gaffe ve get ga bar. Ga bar. Ja, les. Kaffee à les, ja. A suc. Ah ja, wie lood, maar c'est pas dus goed dit quoi. Ah ja. Ja. A fouin la kerkisse. Oh, Pascal dan. We war ke o bit. En dan moet je op figus. Pet a rein dras. O bit difficile. Ja, juist waar, ja. A pa ket dan suc. We heel lag het van gaffe, lag een truc. Ja, begrijp wie zeker de suben gaf wie daar. Nu bij hier lag lees bazen. Zet ik al lezen kan de haven bij dan neem ik al daar nou blazen maat. Ah ja. Ja. Kebus to pot l'art la waed mevel de berze gla, pe oa di wet bar feur moi la dan, ma la ke suc, parce que droit da les. En bij de rood van blazen wie staan de stoelen. A pet a vis l'art de studamos a da yer wet bout viser a noir de... Oh, ben zo'n moord weer daar in die morgen is daar. Ar mes la ken dut de la bour d'ar mur mahal, gar plaf Ah ja. ze a... Ja, da yer bout, daar die boeit en tand ja. bis ket kalz nerz dan de la bour da mosan. Non. Mais alligevel, vi vil bare før mod, sætte, hvad det er, vi sådan dårlig vart, vi lærer, der vi kun lidt under vivel lige. Ein dut ouye en drop, Åh, ja. dolvat. Åh, ja, per tut. Du nyt ui, hvis vi kun bare tut og før mig, pyrer vi ned under de gilde på der, mat. Ah, parce que bekle, vi l'art la oa ar plafnes biziet moan, en e hul planken a bar. En hul dei de dap. En anden sådan, ja, matresse, ja, men sådan, der vi har planken der bærer, og planken der kamper via det. A planken a hamps, Ja. men mes hoi oa. Ja, med sig var ja. Ja. Maar alligevel vi had kamper og væsser zien, ko. O mamre kramp so vechazu. Åh, pas der magte med, der blasser var, Vi sped an do. non, var tonen man de af fra på sådan. Ah ja. Ah ja. A pe so krampus rei. Diu so. Maar ze pande op het again bad vi baser klasse vi kamper skulle vi bare det halva nu de petter. Ja, me krampus dune stupi krampus elviske. Kamper skvindes vi kan, nej, kamper skvindes syg, det blev div, ko. Ah, viske rei o nanu de nai di veu. Pe de nai gata. Pe vistos de chune vis amanen doa arbilik. Ah ja, vi ved syg, der kom på den. Vi lagde der mand var undan, og vi parti tout var billigt, ko. Og vi lagde der mand var, Grand point. ja, det tror jeg, ja. A viske la na hos var grasen, non? Åh, jo, hvis vi lader ind i krasen, drog vi lader. Vi la petanen. Vi nøbet betomme pastor vart, kwam der se på. A puske bed nom jal na noa arbik. Pas på det, men han ved det nu der. Hjælpes reelle a rekofmon? Åh, ja, vi var bare penal, hisse var mere over det der hisse, og de mest det er godt. Jeg var så vi godt, der Peter ved Bindbørg, quoi. Der Per vi går alt godt. Men, og hvis vi en nyt konto, der var benoit, du havde. Vi sagde, men har vi ikke ret ud, der har En dun instrui les autres. De zarvigor. Åh, ja, lige, ja. Reit vis trau da reelle.
Hvis vi en pizza sæbe betøn, vi lader det noget det stol, og så tut vi til mere, når vi ordner kaffe og bær. Ja. A Hindel, pe oaret da konjar a tout, parce que ben non. Man går det hen der tut. Ba ple peus plaset non. Ba play, det gente tut, vi var sådan til laburen alvej. Vi var sådan nu med at skrive, bare med rive, mun til laburen alvej. Så tut med glas, det må hjælpe sådan der bur. Vi nu med at skrive, bare har jeg bare med rive, så til laburen alvej. Het me zo om rassemble tout bij Burg, om deze categorie in tout de zo die wel bijna. Karl Romper på met water merci. Om die zie daar hij bij hem weten om het schip. De goede om de facteur tout de facteur ne seu gust naar markt door de tappen ham kasam naar bijn. Ah, ne Québécois. Non, maar weer voor tout de pisse weer passieren na. Oh, peus bet? Ja, spin nu wis. A pet a red nou een dag. Maar beter nou in de mond kwijt behalden quoi. Avec la ou dras eus pufe me bleu di oa me ben petra oa mos. Lige så vil jeg have deres pyfer i bjerg. Og hvis jeg ved det, der godt vis at burde bare parkere, der er hisse pyr, hvor et mål på partout, der er hisse. Vi er stærk, en vil det bare park. Nan is da o... Non, men måske bliver ikke wisselist. Og jeg ved ikke, at de vil bare park, synes vi, at vi er laburt. Pyger af regimen var pluie, og en jæl var både lummerie, partout. Og bare også, der er hisse, hvor et mål, der er mærende. Og det pluien er ret lummerie, og ret ryddet nævn partout. Nu kan vi bedre have det gilde. Og just at lave om du er af dingo. Men at lige så han begyndte at tunde dem gå, det var sgu da oppe i en trøj duo. Piller burde, og vi kom på en mand ved at pille hos os. Så vi gjorde det ved, og hvem helt godt med sammen, at han det er ikke sådan godt. Nu kan det bedre. Ah ben nan oa rime? De midt på kasplach. Man kan. Ah bon? Der pælte hude. Ah bon? Lep sa oa oa... Og de hyggen lader være sig. Ja, men bliver tu da oa di met de hygenlanen? Men dras i oe? Og ja, der Vel med de midt de hyggen lader. Men bliver bet a vejin di met de hygenla. Men hvis du travise bygger alle kan der bedste skrænder, vi rigtig de vise. Der er der ikke pilule, hos os. Aha. En dut di me, gud nigen kekwan? Ja, men jeg går det, vi og formel nogle gange, jeg tog det, der lå vi lader det, og vi ringe de mere, skal hus, vi lader det ringe de mere hjemme. Men jeg har vi, der er sig, vi viser hyldet, og ringe mere med kærskår. A bet a ren dras. Og ringe der måtte være penvige nyt med kærskår. Vi var med bare bedre, det var rebøver og rebelvige, det lærte godt. A fui peus duel tu da zo bet di met amos? Go zu, pronto? Men nu kan bedre, vi lærte, nej. Og jeg lærte med det, så jeg med at finde penvige, så var vi du med ringende stokkeganto, vi lærte. Blam oa i gersnen. Det var edukeret, ja. Og vi en person hvor han var og fæst nogle frikopyr, vi frikopyr, nej, du heller ved noget stort. Fæst nogle høret, quoi. La vi o fes nos frikoe. Og vi har hørt fæst nogle høret, der vi viser, quoi. Og her var nævnt de midten, hvis bæringen var kaldt, det tyttes bæringen af hisse. Og med sådan, der på bånden var noget slir i basal, og kunne se, hvordan de troede det selv, der var død, at bæringen var begisen. Måske sådan, at hun var en kind af hvert. Og hvor bort, det bæringen, den så går plare hende. Og der er mere som så i, der ser død til tyde jøvende, og andre der ville skædle af. Her så, den så som skal plare der, og så pinvile, og jeg med lande i alderen, man kan bare ringe. Appela. Ador neus ket bel armand ebet. Non, ni neus ket bel an in trabe, gwechbi. A peus ket kled o tud koze deus traoù amos gwechel, non? Ja. So wot base en traoù... Ja, men har vi på plateau, der har vi troet, så hvis bare familie. Men har vi, der kan man tut din don gys, din don gys. Der har din dan gus. Ja. A blanc bet a vis trous. Men jo og hvis du lod ringe plegel til mig, og du plejer ringe plegel til mig, og guard, og gud, nogle gerne kan rige, pissigui, det bliver altså lige, A vis red over. Og vi er ret op, ja. Og jeg har ret vi op, ja. Aha. En dut nom sis parti en kek gout. Både med, måske vi godt nogle dit parti, der. Ah, non. En dut halen nom mob. Ja, og hvis vi troede, så tager det piger ved med, det så bliver sammen med sig. Og kemoin der er hendel. Så var det med sådan, du kan lave over.